klar til start. Attention. Og så lykkedes det at få tilbrugerne afsted her. Senere af herre Letvæk, verdensklasseruger over hele linjen. Og se lige feltet der, hvor tæt pakket er. Det er jo fuldstændig vanvittigt, at man kan have så mange verdensklasseruger, som ligger så tæt her. Og jeg tager ikke spørge om noget. Bane 17, Daniel Zelinski, er gået fantastisk hårdt ud. Men spørgsmålet er, hvor lang tid han holder det. Det kan jo være. Sidste år blev han nummer 12 i klassen her. Men det er altså mesteren fra sidste år, vi har siddende på bane 1. Henrik Stephansen. Og så var det sidste år Morten Jørgensen på bane 5, der tog sølvmedaljen. Og så var det Kasper Jørgensen fra Roskilde Roklub, der sidder i maskinen nummer 10, der tog bronzen sidste år. Men der er altså 1700 meter tilbage, og meget kan ske. Men der er jo altså indtil flere roere, der er over 30 år, der deltager her. Ja, både Thomas Ebert og Eskild Levesen har jo besiddet de 30 for lang tid siden. Og de er altså op mod de unge drenge. Henrik Stephansen følger foran Mads Rasmussen. Mads Rasmussen, som altid har været god for et godt resultat her med mesterskaberne, var ikke med sidste år. Og det var Rasmus Kvist til gengæld med nummer 15 sidste år. Og jeg er sikker på, at han vil gøre det bedre i år. Og Steffen Bunde på bane 4. Han landede sidste år i senior B og satte ny mesterskabsrekord. I fantastisk tid. Og hvad kan han? Det er meget tæt og spændende. Men som om, at det er bane 1, 2 og 4, der er skilt sig ud lige nu. Det er ikke uventet Henrik Stephansen fra Bursøen. Og det er Mads Rasmussen fra DSR. Og det er Steffen Bunde for de tre, der har lagt sig frem. Så ligger Eske Lebesen på 4. plads nu. Sammen med Rasmus Kvist på bane 20. Meget tæt er det bane 7 og 9 også. Christian Pedersen, Jakob Søgaard. Men der er ingen tvivl om, at det vil være en kæmpe sensation, hvis ikke er Henrik Stephansen fra Bursø vinder det her løb. Der nærmer sig ud fra sportshusmeldermærket. Og Henrik Stephansen passerer husmeldermærket. Det er 3-0-1. Ganske glimrende tid. Mads Rasmussen lige efter. Ja, lige og lige. Den bunde passer på. Det er lige nu bane 2 og bane 4, der har en intern kamp om sølvmedaljen. Og der er et stykke ned til Rasmus Kvist på bane 20. Jakob Søgaard på bane 9. Nu kan vi se, hvordan Steffen Bunde fra Odder er kommet op på andenpladsen. Og passeret Mads Rasmussen. Tredje 500 meter. Og det ser ud som om, at Steffen Bunde har sat sig på andenpladsen. Mads Rasmussen har en ganske glimrende afstand ned til nummer 4, som lige nu er Jakob Søgaard fra Bagsvær på bane 9. Men Henrik Stephansen er der tilsyneladende en, der kan røre. Han går nu ind på de sidste 500 meter. Hvor hurtigt det ord.
Stephansen har sat sig på dit tredje pladsen. Der er 300 meter tilbage.